så har der igen været en fantastisk solnedgang, nu i Archers. Ja, jeg har taget lidt HDR-billeder. Og så er jeg i gang med at lave en timelap herovre. Hør. Der var den. Med 15 sekund. Jeg er spændt på at se, hvordan det tegner sig ud. Jeg kom lidt sent i gang. Jeg kravlede helt herop, så jeg er spændt på at se, når jeg skal ned igen. Jeg kan desværre ikke rigtig komme højere. Det kunne også have været cool at være helt derop. Men det er sgu lidt for bjergbestigeragtigt for at komme op der. Når man har kamera med stativ og så videre, så er det ikke så nemt. Men jeg synes lige, I skulle have lov til at nyde solnedgangen her også. Det er lidt irriterende, den ikke lige kan gøre det lidt mørkere, så I kan se den rigtigt. For det der er mega flot. Så kører jeg helt herop. Nej. Det vil den ikke. I må nøjes med det der. I kan jo se billederne på min rigtige hjemmeside, justwalkby.com. Der kommer der jo helt sikkert nogle billeder på et tidspunkt af det. Men alt for nu. Over and out. Her fra Archers, Utah. Hey, hey.